bosættelserne voksede og voksede på det, der ifølge resolutioner fra FN's Sikkerhedsråd skulle have været palæstinensisk land. Med krigen i Gaza er spændingerne vokset, og det samme er uforsonligheden. I indslaget, vi nu skal se, skal vi tæt på den konflikt og møde en dansker, der bor på fronten i Karnei Shomron. To af Moti Isaks børn og et barnebarn er lige nu udstationeret omkring Gaza og nær grænsen til Libanon. Og så han er i syd, og han er i nord. Og han er i arméen i næsten et år, og han er også i syd. Så de er omkring Gaza eller inde i Gaza? De kom så det. Jeg kan ikke sige mere end det. Så hvad tænker du, når du hører nyhederne fra Gaza om det der? Man er bare et menneske, så man er bange for sine børn, hvad der kommer hen der naturligvis. Men Moti er mere end en bekymret farfar. Jeg er, hvad I kalder bosætter. Jeg kalder det for at bo i en by, og ikke bo. Jeg ved ikke, hvad en bosætter er. Området her burde være palæstinensisk ifølge FN. Men for 25 år siden slog jøder sig ned. Der var ingenting. Hver land. Hvem havde jorden? Det er regeringsjord. Det er jord, der ikke tilhører det private nogen, hverken jøder eller araber. Så når palæstinensere siger, at de får fældet deres oliventræer, og de får taget deres jord af israelske bosættere, så løber de i stor sten. Velsignelsesfjeldet, det bibliske velsignelsesfjeld, og det er forbandelsesfjeldet. Så de to bjerge er noget af det bibelske historie, som du er her for? Absolut. Men siden terrorangrebet 7. oktober er der sket en eskalering af voldelige sammenstød mellem bosættere og palæstinensere her på Vestbredden. Vi har våben for at forsvare os selv. Og når man bliver angrebet, det spiller ingen rolle om de har våben eller ikke. Hvis man er angrebet med sten, det er et våben. Så skal man skyde dem i hovedet. Sådan er det bare. Hvis nogen vil skyde dig og kaste en sten, så er den sten på din bil i Danmark. Hvad du gør, gå ud og give ham blomster? Nej, du vil skyde dem i hovedet, hvis du har en pistol. Nej, det vil jeg ikke. Hvis man kaster en sten, så skyde det med maskinpistoler. Altså, absolut. Ingen tvivl om det. Når krigen er slut, skal Hamas være væk fra Gaza, mener Moti Isak. Resten af palæstinenserne har han heller ikke meget til overs for. For min skyld kan de rådne dernede. Uden at det passer det. Jeg kunne ikke læse igen. Hele verden er har så svært med de stakkels såkaldte palæstinenser. Så kan de jo tage det. Er det ikke stakkels de civile palæstinenser, som mister livet, ser deres børn dø, så deres familiemedlemmer dø? Jeg er ikke i hjertet for de folk, som støtter denne gruppe. Der er 2 millioner mennesker dernede, og de støtter denne gruppe. De har aldrig forsøgt at få disse mordere ud af Gaza. De kommer her for at slå mig ihjel. Det gør de også her. Og det gør de også i Shrem. Og det gør de i Tulkarem. Og det gør de overalt. Hvorfor skal jeg overhovedet snakke om de folk der? De er mine fjender. Så jeg har ikke hjertet for mine fjender. Ja, skarpe holdninger, vi hører i jeres indslag her, Martin Selsø Sørensen, tilbage til dig. Er det her udtryk for en generel holdning i Israel? Nej, det er det absolut ikke. Altså, at sige, at dem nede i Gaza kan rådne op, det er et synspunkt, man finder i et absolut mindretal, men jo i høj grad blandt bosætterne, som er nogle af de mest forhærdede, kan man sige, israelere. Men det, der er vigtigt, er, at der i den israelske regering også er repræsentanter for denne her bosætterbevægelse, som opmuntrer det her synspunkt, som opmuntrer folk til at forsvare sig selv selvtægt. Det så bliver til angreb på palæstinenser, som vi har set en stigning af i de senere måneder. De opmuntrer også til bevæbning af civile, blandt andet af bosætterne. Så det er et synspunkt, som får større og større indflydelse. Men når man kigger på resten af Israel, når man kigger også på den venstrefløj, som tidligere har talt meget om fred, så er den meget stille. Det er et svært synspunkt at have i Israel i øjeblikket. Selvom man har sympati for palæstinenserne, er der udbredt støtte til at få Hamas helt væk.